regeringens prioritering af den nære sundhedsvæsen har været noget fraværende i mange år. Man kan sige, de ressourcer, der har været til sundhedsvæsenet, jamen de er gået til hospitaler, til vigtige planer som hjerteplaner og kræfthandlingsplaner osv. Det, der er behov for, jamen, det er jo at få fokus på, at færre bliver indlagt, færre kommer til at optage sengelæge på hospitalerne. Og derfor der er brug for, at regeringen får formuleret en egentlig strategi for den nære sundhedsvæsen. Sådan en eksisterer der ikke i dag. Der er fin strategi for de store hjerteplaner og kræfthandlingsplaner, og det er rigtig godt. Men vi mangler simpelthen, at regeringen sætter sig for at ville lave sammen med os en egentlig strategi for, hvordan den nære sundhedsvæsen med fokus på rehabilitering, forebyggelse, at det kommer til at bidrage til en bedre sundhedstilstand i befolkningen.